Det her, det er fra en tysk anti-overgrebsside, som er ret interessant. Jeg kunne ikke se, om det var en, om man kunne identificere ham, men formentlig er han identificeret. Muligvis fra København. Men altså, fordi at Danmark er så, hvad kan man kalde, ligeglad med dokumenter og dokumentfalsk og så videre, så sker der jo det, at der kommer mange kriminelle. Altså, det kan jo ikke passe, at det er den samme forretning her, om det er biblioteket eller Esbjerg Kommune, eller hvad var det her sidst? Det var, det er den tester, der, ikke? Esbjerg Økonomi, eller altså borgerservice, eller eller bibliotekerne. Det hænger jo ikke rigtig sammen, kan man sige. Det der er, når der, altså Esbjerg Kommune er sådan set lidt ligeglad med om der er dokumentfalsk, ikke? Det her, det er så nogle af de samme billeder igen. Det er nogle af dem, der er tilsendt, hvor man bare må sige korser sig. Det er Ekstrabladet, der lavede en sag i oktober 12. Og det her, det er et billede fra nettet. Og det her, det er også en, det er den der Beatrice-sag. Og det her, det er altså, jeg lyver ikke, jeg tror, jeg havde 12 kvadratmeter dokumenter. Falske navne, falske mails og hvad der. Altså, de kan jo virkelig noget, når de der, det handler om, det er, så det er samme print, ikke? Det er også noget, der går igen, at også den her, det er også et dokument fra selve den dag, de tog om lærerets pose, og nå ja, den her, den er helt vild. Alex er helt rolig, og han lader sig spænde fast i autostolen uden nogen form for modstand. Og igen, vi når frem til Nordstjernen, at der er stort lejehus. Og altså, de skriver om den her sag meget, meget barnligt, og de skriver som om, at Alex er helt med på den, ikke? Det her, det er så der, hvor det går galt, ikke? Det er Centropa. Altså, en chance til er, det er nogle gamle dokumenter, det her. En chance til er, det kom for tæt på det virkelige, ikke? Kan man sige. Så et eller andet sted, så er det jo lidt umuligt, hvis royalty og designpatenter bliver vigtigere end børns frihedsfortalsering. Den anden ting, det er, at der er nogle nyere sager her. Den præske sag her. Det er det her foto, som jeg synes er meget mærkeligt. Det er fordi, at det er præstesagen, ikke? Det der er, det er, at det foto er taget af, det er taget af et privat foto. Men han var ikke inviteret, ham fotografen. Og spørgsmålet er, om der er noget involvering fra fotografens side og pressens side, hvad jeg godt kunne forestille mig, der var, ikke?
Åh, den ligger sgu da helt forkert. Så er der også et andet, det er så et, jeg har taget. Vi var ude og besøge min hest på det tidspunkt. Der kom simpelthen noget af en, en solstråle der, ikke? Det er et andet foto, det her. Det her, det er også ret interessant. Snakker solstråler, så man siger. Det her, det er faktisk fra Ribe. Solopgang, tidlig forår, ikke? Og det her, det er så Jyske Vestkysten, ikke? Ligner rigtig meget Loke. Og ved du hvad, man kan faktisk se her, det er manipuleret. For prøv at se her. Den går ikke med sko, den her hund. Det er fordi, han har klippet i billedet. Det er klippet, ikke? Klippet ud. Så han har taget et foto af en hund og sat det ind, ikke? Og det er jo formentlig Jysk Vestkysten, det er jo Esbjerg Kommune, så formentlig har man prøvet at skabe en eller anden debat, eller måske endda noget problem, ikke?